challenge. Bræk fornemmelse. Godt. Vi skal starte med at drikke. Vi skal vandmelon. Ja, det er min dårlig. Vi skal starte med at drikke. Nej, jo. Honeymelon. Må jeg smage? Ja. Kan vi drikke magnæse? Eller noget smør? Nej. Jeg tror, vi skal drikke mælk. Nej. Okay, er du klar? 3, 42. Mindre i... Ja, 1 centimeter. Ja, okay. 3, 2, 1. Han ved det godt, hvad jeg vil gøre. Nej, hvad? Hvad? Nej, det gør du ikke. Det gør det ikke.